Hej og velkommen til Brøndby Vester Vandværk. Jeg hedder Bo og skal vise jer rundt her på værket de næste par minutter. Brøndby Vester Vandværk leverer vand til ca. 35.000 forbrugere i Brøndby Kommune. Det er det første af HFOR's værker, som leverer blødere vand. Fra naturens side er vandet i Brøndby Kommune ca. 23 hårdhedsgrader, og vi blødgør det ned til ca. 10. Brøndby Vester er et ældre vandværk, som er blevet moderniseret og bygget om, og blødgøringsanlægget er sat i drift i september 2017. Nu er vi kommet ind på værket, og det første man lige ser, det er vores planlægningstavle, og her har vi mig. Når vi kommer længere ind på værket, er det vigtigt, at vi ikke får nogen forureninger med ind. Derfor skal vi have nogle overtræksko på, så jord og skidt ikke kommer med ind. Det gør vi sådan her. Og så er vi klar. Og her har vi det så. Blødgøringsanlægget, hvor vi fjerner kalk fra vandet. Vi får grundvand ind fra flere kildepladser omkring Brøndby og fra vores vandværk ved Regnemark. Vandet ledes ind i bunden af beholderen og løber ud i toppen. I beholderne tilsætter vi sand, som bliver holdt oppe af vandstrømmen. Derudover tilsætter vi natriumhydroxid, som får kalken i vandet til at sætte sig på sandkornene. Sandkornene bliver herefter tungere og tungere, bliver til sidst taget ud som det, vi kalder kalkpellets. Derfor hedder blødgøringsmetoden pelletmetoden. Så er vi ved at være oppe ved toppen af de 8 meter høje beholdere, og det blødgjorte vand kommer op og sendes videre i systemet. Og når nu I er med mig på rundtur, så kan vi godt få lov at kigge ned til vandet. Så det gør vi over i det hul her. Herfra skal det blødgjorte vand iltes og filtreres, inden det sendes ud til forbrugerne. Det er meget vigtigt for os at levere en høj vandkvalitet. Derfor måler vi gennem hele processen på en lang række værdier, som overvåges 24 timer i døgnet. Det er så her, vi ilter vandet, og ja, der er ikke så meget at se. Når vandet er blevet iltet, så skal det filtreres, og det foregår inde i de sandfilter, vi har her. Jeg må hellere vise jer, hvor alt den kalk egentlig bliver af. Vi startede med det helt fine sand, som vi tilfører blødgøringsprocessen. Når kalken sætter sig på det sand, så bliver det til kalkpellets. Kalkpelletsene bliver opsamlet i de container, der står her, og bliver kørt til genanvendelse og kan blandt andet bruges til jordforbedring. Og når nu vi blødgør vandet i Brøndby, så har det selvfølgelig en lang række fordele for forbrugerne. Blandt andet så sætter der sig mindre kalk i håndvaske, og kaffemaskiner, og brugskabiner. Derudover så kan man bruge mindre vaskemiddel og sæbe. Og når nu vi alligevel er, så kan vi jo lige så godt lige smage på vandet. Og det smager selvfølgelig helt fantastisk.